Hej, mit navn er Morten Rosenvold Villadsen, og jeg er forfatter til bogen Hold Vejret. Og jeg er taget herude i sportsbutikken.dk i dag for at fortælle lidt omkring undervandsjagtudstyr. Og det vi skal snakke om i dag, det er en stringer. Og det er jo sådan, at når du har fanget en fisk, du undervandsjager, så skal du opbevare den. Og man kan selvfølgelig opbevare den i et net, men det er enormt meget, giver man enormt meget vandmodstand og trækker sådan et net fyldt med fisk gennem vandet. Så det man gør, det er, at man bruger en stringer. Og en stringer, det er sådan en metalpind som den her, der er spids i den ene ende og har et hul på midten, hvor i der er sådan en nylonsnor som den her. Når du så har fanget en fisk, lad os sige, det her min hånd er en fladfisk, så tager du altså syr med stringeren igennem fisken, og så sidder fisken altså her på nylonsnoren. Og du kan altså have rigtig mange fladfisk hængende her, og hvis du skulle være så heldig at fange en torsk for eksempel, så kan du tage den ind gennem det ene øje og ud gennem den anden øje, selvfølgelig efter at fisken er behørig aflivet, eller du kan tage den ind gennem gællerne og ud gennem munden, og så hænger fisken der på linen. Og der falder den altså ikke af. Det virker enormt godt at sætte den på en stringer. Og så kan man sige, der er lige en ting. Skulle man fange en multe, så er det en dårlig idé at sætte den ind gennem gællerne og ud gennem munden, fordi der har det altså med at rive sig løs. Så skulle du fange en multe, så vær opmærksom på, at du sætter den gennem øjnene, så mister du ikke din fisk. Så det var lige kort omkring, hvordan man bruger en stringer, og hvis du vil læse mere omkring undervandsjagtudstyr, så kan du gå ind på undervandsitetet.dk, og hvis du vil se mere på produkterne, så kan du gå på sportsbutikken.dk. Tak for nu.